Jeg har taget logaritmeregneregel 1, og ligningen jeg skal bruge til den her ser sådan her ud, at log a x gange y er det samme som log a til x plus log a y. Og det første jeg gør, det er at jeg anvender eksponentialfunktionen med grundtallet a på begge sider af lighedstegnet. Så den kommer til at se sådan her ud. Jeg opløfter disse tal. Jeg opløfter log a x gange y samtidig med at jeg over på den anden side af lighedstegnet opløfter log a den fik jeg det to. Log a til så det kommer til at se sådan her ud. Og det samme over på den anden side. Der skal den bare hedde y i stedet for x. Og så skal den ikke være opløftet i log der. Det gider den ikke. A til y. Sådan der. Ja, og så kommer den til at se sådan her ud. Og efter det her, der bruger jeg potensregnereglen, der lyder sådan, at a opløftet i b plus c er det samme som a opløftet i b gange a opløftet i c. Og derfor kommer den til at se sådan her ud, at a opløftet i log jeg kopierer lige den her op. Log a til y er det samme som a opløftet i log x og log ax, det var det utroligt. Samme som log opløftet log a x, sådan er, plus log plus a opløftet i log, jeg glemmer lige sådan, a opløftet i log a y, sådan der. Og efter jeg har brugt potensregnereglen, så bruger jeg nemlig logaritmeregnereglen, der hedder, at f minus første af fx er det samme som x. Ja. Og derefter så vil den så komme til at hedde x gange y er det samme som x gange y. Og så en firkant. Men jeg kan ikke lige finde nogen hullet firkant.
Ja, og det var så sådan, at jeg ville løse den her sætning med at logaritme til et, eller bevise, at logaritmen til et produkt er lige med summen af logaritmerne.